Niklas, du er koreograf på Only Teardrops. Hvordan skal det se ud på scenen i Malmø? Altså, vi prøver at lave en næsten kopi af det, som vi lavede i Herning. Et, fordi at hele verden har været inde og se på Emily på nettet, og de ved godt, hvad de vil have. De vil have det. Så at lave et helt nyt udtryk vil være synd, for man skal jo også møde publikum lidt på halvvejen. Jamen, det er sådan ligesom strammet op. Jeg synes, det er en forbedret version. På en måde er det er bare bedre, men alligevel mere simpelt, synes jeg. Og det passer bare rigtig godt til scenen og det hele. Det er jo en fantastisk scene, de har over i Sverige. Men og det, der er med den her scene, det er jo, den er rundt. Den anden var vores for firkantet. Men det er egentlig ikke så meget det handler om. Det handler mest om, det er, hvordan kameraerne er placeret. Så det er mest det, man går op i. Synes jeg. Det er jo en anden scene for os, når vi laver koreografien og sådan noget. Men for publikum er det. De oplever det gennem kameraerne. Og det er deres placering, der gør, hvad det er, vi gør her på scenen. Der var nogle bestemte tidspunkter, hvor han sagde, husk nu, du kan gå tilbage der, for jeg har sådan en vane med lige at tage nogle skridt tilbage, og det skulle jeg ikke gøre, der skulle blive på stedet, og bagefter gå frem og sådan noget. Så der var lige nogle ting. Men jeg tror godt, jeg kan huske det hele, ellers må jeg lige gøre, jeg må øve lidt. Hvad hedder det? Jeg har jo ikke sådan vildt meget koreografi, faktisk. Det er meget sådan, hvad jeg føler, og hvad jeg lige har lyst til at gøre, når jeg sådan synger, men med mine hænder og håndbevægelser, men selvfølgelig skal jeg gå frem og tilbage og gøre nogle forskellige ting på nogle bestemte tidspunkter. Jeg synes, det er interessant, det kommer, når man mærker hende. Så det at afstå for at give hende alt for mange ting at huske på, er faktisk kunsten. Fordi hun er et levende bundt energi i sig selv, og det skal man dyrke. Og det er det, som hun vinder på. Der er selvfølgelig nogle ting i forhold til trommedrengene også, hvor de står, og hvornår de kommer gående, og hvis de går tæt på mig, så kan jeg ikke lige pludselig bare slynge en arm ud, eller gøre alt muligt, fordi så får de den lige i hovedet. Så der er selvfølgelig noget, man skal tage hensyn til der. Tirsdag den 14. maj, klokken er 21.30, Danmark kommer på. Hvordan bliver det? Altså, jeg tror, at vi tager dem med storm. Altså, det er så ægte og så musikalsk, det der kommer her. Så hvis Europa ikke elsker hende fra starten af, så vil de i hvert fald gøre den her nummer færdig. Sådan skal det lyde. Vi glæder os til at se det. Tak. Tak.